God formiddag på P4. Med mig i studiet har jeg tv-vært Clement Kjærsgaard og Politikens kulturredaktør Anita Bay Bondegård. I skal i dag debattere om, hvorledes Clements program hos Clement reducerer politisk debat til en pinballmaskine. Det er i hvert fald, hvad du, Anita Bay Bondegård, mener. Anita Bay Bondegård, hvad får dig til at sige, at programmet hos Clement, der tirsdag efter tirsdag bliver vist på DR2 i bedste sendetid med tusindvis af seere, reducerer politisk debat til en pinballmaskine? Jo altså. Som man nævner i en omtalt artikel, så handler det om måden Clement formår at få sig selv til at fremstå som geniet over for sine gæster. I dette tilfælde er det Astrid Krag. Der bliver opstillet fælder, som hans gæster dumper lige ned i, og de fleste gange er det ja-nej-spørgsmål, som de ikke får mulighed for at uddybe eller nuancere. Og når jeg udtaler, at programmet hos Clement reducerer politisk debat til en pinballmaskine, så mener jeg bare, at kuglen og spørgsmålene farer rundt, og det gælder for gæsterne kun om hurtigt og behændigt at slå til den med tomme svar, for at undgå, at man ikke rører med kuglen i hullet. Aha. Clement Kjærsgaard, hvad siger du til den kritik? Altså det jeg hører er, at spørgsmålene er for hurtige, for kritiske og for udspekuleret. Vil det så sige, at hun vil have dem erstattet langsomt, ukritiske og ugennemtænkte spørgsmål? Nej, det tror jeg sgu ikke. Og som hun selv mener, altså at danske politikere lyder som maskiner, har jeg i hvert fald 2 forklaringer, hvis hun så i fald har ret. 1. At politikerne i stigende grad har ansat flere og flere presmedarbejdere, hvis formål det er at forhindre medierne i at få klare stringente svar på de spørgsmål, de stiller på vælgernes vegne. Og vi journalister i stedet skal diskutere, hvad politikerne i virkeligheden mener. Det er det, jeg hælder til i den her forklaring. Så ja, kvaliteten af demokratiet er blevet reduceret, men er løsningen virkelig at reducere pressens kritiske funktion, eller at det i virkeligheden handler om den enkelte tv-værts interviewstil, og opskriften kritiske spørgsmål i rask tempo, velformuleret på baggrund af dybdegående research, er ikke noget jeg, selvom jeg gerne vil, have opfundet i 2012. Nej, det er noget, der bliver brugt i den meste del af verden. Det er altså ikke noget tv laver for underholdningens skyld. Og handler det ikke i sandhed bare om svarenes kvalitet? Svarenes kvalitet simpelthen. Er det ikke for nemt bare at kaste bolden videre til dine gæster? Kan der ikke være noget rigtigt i det, Anita siger, angående det med det simpelthen går for stærkt? At det nærmest er umuligt at følge med i det hæsblæsende tempo og de afsnuppede sætninger. Har du noget at tilføje, Anita? Altså jeg vil kort og godt mene, at det man følger og ser hos Clement, er ordklovene i mediecirkuset. Vi morer os, mens vi fyldes med tomhed. Hvad mener du om det, Clement? Sådan er nu til dags journalistik jo. På tv er der en lang tradition for denne type interview. Her kan jeg i Storbritannien nemlig nævne BBC, flagskibene Hard Talk og Newsnight. Jeg vil bestemt ikke mene, at seerne fyldes med tomhed, tværtimod. Hvordan det? Altså, det jeg mener. Jeg stiller relevante spørgsmål på baggrund af grundig research og giver mine gæster mulighed for at selv svare lige, hvad de vil. Så jeg vil mene, at mine gæster, der ikke svarer kvalificeret og grundigt nok, hvis seerne, som Anita mener, fyldes med tomhed. Men indtil videre virker det som om, seerne er interesseret og nysgerrige i det, jeg laver, og de spørgsmål, jeg stiller. Vores seertal er jo højere end nogensinde. Okay, Anita, hvad siger du til det? Hvis seerne er tilfredse, som det tydeligvis ser ud til, at de er, hvad er problemet så? Jamen det fine ved god politisk debat, det er det samme som demokratiet. Problemerne er komplekse, og holdningerne til dem bliver til en udveksling af meninger, der netop låner lidt fra hinanden og ikke hele tiden udelukker til det andet synspunkt, sådan som bordtennislogikken hos Clement gør. I virkeligheden er det skarpe til politiske interview, det hvor man kommer tæt på substansen, at det afslører, der slet ikke er. Der er mulighed for skærtser hos Clement, hvis det stadig hedder testeformen. Jeg har kun én ting tilbage at sige. Vi stiller klare spørgsmål om konkrete politiske beslutninger, og vi forventer altid håbefuldt, men aldrig naivt klare svar. Det var debattens sidste ord. Tak skal I have for jeres tid, og nu til nyhederne.